Hej, Henrik fra Østjyllands Campingcenter. Vi er trukket udenfor her ved vognene, og i dag der skal vi kigge på lidt brugte vogne. Vi har et rigtig godt udvalg af enkeltsengsvogne, og en af de vogne, jeg rent vil vise jer i dag, det er en Gare Sydvind 460 EU. Så kom ind for at se den, den er nemlig virkelig flot. Vognen er som sagt med de her glatte sideplader, så er der i det her tilfælde en tule tagmonteret elmarkise, så du trykker altså bare på en knap, så kører jeg markisen helt automatisk ud. Det er et fedt udstyr at have med til den her vogn. Så har vi også en due automatisk mover. Så man kommer lige og se vognen. Når jeg kommer indenfor den her vogn, jamen, så er der altså en ret hyggelig sædebruk her i bagenden. Man sidder virkelig, virkelig godt. I midten af vognen, der har vi et fint toilet. Selvfølgelig med brusebånd. Super fint toilet. Og overfor det, jamen, der har vi køkken med køleskab og vask og gasplus og de her ting selvfølgelig, som der skal være. Og for os, der har vi de her to enkeltsenge med lamelludtræk. Så men det, der er det fede ved den her vogn, som sagt, det er altså det er en 22 udgave, som står til 229.800, hvor du både får elmarkise og du får en duemure. Det er en virkelig, virkelig lækker vogn. Kig ind til Østjyllands Campingcenter og se vores store udvalg af enkeltsengsvogne. Og kig ned forbi den her. Den er virkelig flot.